Hej guys, jeg har tænkt mig at lave en gammeldags æblekage den her gang. Man kan sagtens købe æblekage og rasp. Jeg synes bare, det er lidt for sødt, men jeg gør det en gang imellem, fordi jeg ikke har tid. Og selvfølgelig er det så også bedst at så finde æblerne, skrælle dem, koge dem med sukker. Det har jeg så ikke haft tid til den her gang. Men jeg vil gerne lave æblekage raspen. Jeg skal nok fortælle, hvordan I gør det. Det er ikke så farligt, og så kommer der en hemmelig ingrediens i, som at jeg ikke siger. Det er nemlig min hemmelige ingrediens, og man kan jo altid eksperimentere, så man får sin egen. Og så tænker jeg, hvis du har lyst, så kan du lave den til mor og far, eller mormor, farmor, farfar, morfar, her i Kristi Himmelfartsferien. I hvert fald så håber jeg, at du får lyst til at lave den. Hej. Det her, det er så ingredienserne, du skal bruge. Makroner. Du skal bruge smør og madrasp, det man panerer fiskefiléer og sådan nogle ting med, når man skal lave sin egen hjemmelavede. Sukker selvfølgelig. Og der kan man altid selv smage til, hvad man synes. Hvad der er for sødt og hvad der ikke er for sødt. Æblemos, som jeg fortalte om, jeg ikke havde kogt æblerne selv den her gang. Og selvfølgelig piskefløde. Meget vigtigt, er der vimse-dimse. Så er der blandet ca. 400 gram rasp og ca. 250 gram sukker, og så skal der bruges omkring 250 gram smør, som skal smeltes først her i panden på sådan en middelvarme. Og så skal det her oveni, altså raspen og sukkeret, og så skal man røre altså faktisk hele tiden, indtil det får sådan en gylden brun og lækker farve. Makronerne skal selvfølgelig kvases, ligesom jeg gjorde med rutebilerne forleden dag. To fryseposer og en bagerulle. Kvas, kvas, kvas. Og så det sådan her ud. Jeg kan godt lide, at makronerne ikke er kvast fuldstændig, som jeg gjorde med rutebilerne. For der må godt være lidt crunch i den der avle kav, kav. Så er jeg gået i gang med at stege raspen og smøret og sukkeret. Og det kan man kan begynde at se, men der er sådan nogle små brune steder rundt omkring. Og man skal simpelthen blive ved med at røre og røre og røre, sådan så det ikke brænder på. Jeg havde faktisk købt sådan et stativ, jeg kunne sætte min telefon i, mens jeg filmede. Men det gik ikke helt, som jeg forventede. Så der er lidt af noget brunt her. Jeg ved ikke, om man sådan ikke kan ane det. Men man skal simpelthen røre, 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 røre. Alt det, man overhovedet kan, indtil det bliver sådan en dejlig gylden brun farve. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at det er sådan blevet lidt mørkere nu, raspen. Og så har jeg så puttet en af mine hemmelige ingredienser i. Det er sådan, ser det ud, når man lige vender det. Så er det, at man skal skynde sig at blive ved med at vende, så det vil jeg gøre. Så har jeg bredt det ud på en brædepande, simpelthen for at køle det af. Og så der står godt nok min opskrift, den skal i en skål. Jeg kan huske fra sidste gang, at det bliver bare blødt, når det er varmt, der kommer i en skål. Så nu har jeg bredt det ud sådan en fin lag her, så det kan køle af, inden jeg lægger den sammen. Her er det færdige æblekage-resultat. Jeg venter med flødeskummen, fordi jeg skal transportere den i bil til 21 mennesker. Men den ligger ovenpå selvfølgelig flødeskummen, når jeg er færdig. Og her kan I se lagene. Æblekage anno 2020. Værsgod.